Livscyklusanalyse er en metode, som man bruger nu meget i byggeriet, og man bruger det også for andre produkter, men til at lave en vurdering af miljøpåvirkninger og ressourceforbrug over et produkts livscyklus. Ideen med livscyklusvurderinger er at prøve at dække så meget som muligt af levetiden, men bygninger har jo rigtig lang levetid. Så derfor arbejder vi med det, vi kalder for en betragtningsperiode. Den er besluttet til, nu arbejder vi med 50 års betragtningsperiode. Og vi håber jo på, at levetiden for de bygninger, vi bygger, er langt længere. Livscyklusvurderinger for bygninger er delt op i forskellige faser og moduler. Og den starter ved produktionsfasen af materialerne. Og så næste fase er så transport af materialer og byggepladsen som sådan. Altså alt det, som sker på selve byggepladsen. Så har vi næste fase, som er brugsfasen for bygninger. Og den deler sig op i flere undermoduler, som man arbejder med. Brugsfasen er så den, hvor vi regner over betragtningsperioden, som er 50 år for eksempel, så vi arbejder med. Ind i brugsfasen er der for eksempel udskiftning af materialer og driftsenergiforbruget i bygningen. Vi kan give nogle eksempler på, for eksempel, at vi bygger en bygning, vi har noget tagmateriale, lad os sige, som et eksempel, vi kunne have tagpap, og den har måske en levetid på 20 år. Så derfor udskiftes den i løbet af de 50 år, vi beregner over. Så vi tager med i beregningerne, at vi skal bortskaffe den gamle tagpap, og vi skal producere ny tagpap. Så det er det, vi gør med det, som hedder modul B4, som er udskiftningerne. Og det er jo flere bygningsdele, som bliver udskiftet i løbet af 50 års periode. Så har vi fasen, som hedder endt levetid. Og det er der, hvor vi ser på både nedrivning af bygningen og transport af materialer, men især affaldsbehandlingen af materialerne. Og den sidste del, vi har i bygningens livscyklus, er modul D, som er det her gevinst ved genbrug og genanvendelse af materialer. Grunden til, at man har modul D uden for systemgrænsen, fordi at det er noget, som sker om lang tid, og vi aner jo ikke sådan set, hvordan det bliver behandlet materialerne efter 30, 40, 50 år eller længere tid. Så derfor er det altid et potentiale, men vi kan ikke tage det med direkte ind i vores beregninger. Data til udførelse af er ret vigtigt i livscyklusvurderingen. Og det vi hovedsageligt skal bruge er helst miljøvaredeklarationer eller EPD'er på enten sådan, som man kalder branchespecifikke miljøvaredeklarationer, eller vi har produktspecifikke miljøvaredeklarationer. De er ikke altid nemme at få for alle produkter, som vi har brug for til vores LCA-beregning. Så derfor har vi også sådan, som vi kan sige, som et backup-system, at vi har Ökobau-databasen, som er en tysk genetisk database, som har genetiske data over flere forskellige byggematerialer. Men det er vigtigt, at når vi udfører en LCA, at dataerne, som vi bruger, er så retvisende som muligt. Og derfor er det ret vigtigt, at vi har de relevante data, og hvis det bruges danske byggevarer, at vi i høj grad har data, som er specifikt lavet for dem. Altså det er en rigtig vigtig del af LCA'en er at lave optimeringer, fordi vi skal prøve at optimere vores bygning for at opnå de her klimamål. Men selvfølgelig, når man begynder at sammenligne forskellige materialer, kan det være rigtig, rigtig svært. Også fordi materialerne kan have forskellige holdbarhed. De kan have forskellige egenskaber. Det kan man jo komme ind på isolering, som tit, hvis man ikke kender nok til det, kan komme til at sammenligne forskellige ting med forskellige egenskaber. I LCA kalder vi det den funktionelle enhed. Så man skal sikre, at når du for eksempel sammenligner forskellige isoleringsmaterialer og løsninger, så er det vigtigt, at den har også den samme isoleringsevne osv., så den yder den samme funktion, som vi efterspørger. Vi har jo nogle politiske mål for, at vi skal reducere med 70% af vores klimabelastning frem til 2030. Og så har vi endnu mere ambitiøst europæisk mål, at i 2050 skal vi have et klimaneutralt samfund. Så derfor kunne man sagtens begynde at tænke på, ja, men vi skal kun fokusere på at reducere klimabelastningen her og nu, og se helt bort fra den resterende livscyklus for bygningen. Jeg tror, vi bliver nødt til at have en kombination.
fordi at vi skal virkelig fokusere på den presserende klimadagsorden i dag, og vi skal finde ud af, hvordan vi kan reducere klimabelastningen fra byggeri nu her. Men samtidig, for de bygninger har jo lang levetid, og det er jo meget stor værdi i, at de også er holdbare. Så derfor er det også vigtigt for os, at vi kigger over en længere periode end kun de næste 10, 20, 30 år. LCA er rigtig vigtigt for renoveringer. Det, som er udfordringen, hvis vi skal stille krav til det, det er, at renoveringer er meget forskellige. Og altså både bare af forskellige bygninger for forskellige tidspunkter og forskellige typer af bygninger. Så det er lidt sværere for os at komme med præcist kravværdi for renoveringer. Så det er den udfordring, vi skal finde løsning på nu her. Det, vi arbejder med i LCA, det er flere forskellige miljøpåvirkninger, som for eksempel forsuring og ozonnedbrydning og fotokemisk ozondannelse. Vi kigger også noget på brugen af vores begrænsede ressourcer, og man kunne også begynde at arbejde en del med toksiciteter osv. Men lige nu har vi ret meget fokus på klima. Men miljøet er selvfølgelig ret kompleks, og vi skal sikre, at vi også holder øje på de andre miljøpåvirkninger, så vi ikke flytter vores byrde fra klima til nogle andre.